Hej så sammen. I dag skal vi spille noget reload. Jeg håber, I nyder videoen. Lad os bare komme i gang. Jeg skal bare lige have den nogle match. Nu hvis jeg kommer. Godt. Var det bare ham, eller hvad? Ja. Godt. Jeg elsker den nye update med i den her. I reload. Især bare fordi min shotgun er kommet tilbage. Jeg er så fucking god med den. Det er helt utroligt. Ja. Det er også dejligt, at det ikke kun er Mythic nu, man kan få den i. Ja. Det er også dejligt. Men i Mythic, hvis vi fik en Mythic, så havde vi allerede vundet jo. Det er ikke engang løg. Hehe. Bro, jeg er level 305. Jeg rører aldrig græs, jeg mener det. Facts. Men jeg kommer... Der er nogen, der har... Oh my... Du skal altid sige, før du åbner en kiste, jeg rører aldrig græs. Jeg rører fandme aldrig græs. Okay. Jeg mener, jeg rører aldrig græs. Det virker i hvert fald lige før. Her, på mig. Jeg kan bare ikke komme sådan hurtigt fremad, det er lidt så irriterende. Død. Godt. Hvad? Den må du gerne få, den må du gerne få. Nu skal du også passe på med at gå for væk for meget. Ja. Der er en legendary kiste herovre. Oh my gosh. Jeg rører aldrig græs for nej. Fuck, var en guldpump. Nej. Legendary kiste, den skal lige over til. Fortnite, jeg rører altid græs. Jeg får kun af Den er den er fucking on fire, jeg sværger. Ja. Der synes folk over alt, jeg mener det. Det er det, jeg sådan synes, der er så stressende over reload shit. Nej, af os. Ja, lidt. Bare en lille bitter smule. Lad nu være med at skyde på mig. Du er en botte. Lad nu være med at skyde min teammate. Ja, så kom. Men jeg skal væk med din hammer. Ja, jeg skal bare lige... Ja, det er også, jeg mener det, det er ikke så svært. Bare subscribe, altså I behøver sikkert tage post og notifications på. Altså bare subscribe. Det kan godt være, at I ikke magter det, men I skal bare gøre det, altså det er ikke så svært. Vi har kun én abonnent eller sådan noget. Ja. Og det er min oldefar, som der er i Bethlehem lige nu. Jeg ved, hvem der er en af der har subscribet. Det er mig selv. Er det? Ja, på min anden kanal. Der er så folk hader åbenbart danskere, altså. Jeg sværger, hvis I ikke subscriber, så er I til mænd. Han holdt den sikkert også inde i sådan et halvt år. Hej! En mammut, let's go. Og mit gamle loot. Nej, jeg svær hvis jeg... Nej, der var med pimer i luften. Ja, du går fandme væk nu. Ja, gå væk, tør! Du tør stadig. Ej, jeg tænkte det nok. Gå væk, din abekat. Ikke tage nogen af mine minis, okay? Jeg har selv 2. Jeg har 6, så du skal ikke tage dem op. Kan du også lige købe begge til mig? Ja, så Ej, skal kan jeg også lige nej, sætte du skal
skal ikke tage min, jeg fucking dræber dig. Dankeschön. Nej, fuck, nej, jeg mener det. 97. Jeg svær, jeg kommer hen mod de forkerte børn. En død. Lad nu bare være. Oh my god. Bliv der. Bliv, du bare skud. Crouch! De camper, Mads. Men jamen. Reboot, skynd dig. Oh my god, jeg dræber mig selv. Hvad sker der for Fuck, det her jeg glæder loot? mig